Jeg bliver sådan mobbet ret meget. Det er sket siden 1. klasse. Velkommen til julemærkehjemmet. Mange af vores børn er også ensomme. De tror ikke meget på sig selv. Jeg har lavet selvværd. Jeg er bare ikke ligeglad om, hvad andre synes om mig. Jeg har vundet! Jeg har fået sådan 3 nye venner bare i starten, så jeg er virkelig glad. Jeg håber, jeg bliver en glad dreng om 10 uger, som der tør at hoppe ud i det, som der kommer mod mig. Goddag. Goddag. Vi kommer fint med. Yes. Christian, så kan du vælge mellem den her, eller den som der. Altså, jeg vælger den tæt på vinduet, så jeg tager den der. Du vil gerne have her også. Der er dobbeltvindue. Det er dejligt. En lille hule her. Ja. Og ellers så er det egentlig bare at få pakket ud, stille og roligt. Gør det hyggeligt. Det er i orden. Hvor er tingene henne, mor? Til at starte med, så skal du have den der lagt ud. Det er bare i orden, så. Altså. Jeg har problemer. Mor, det er din skyld, det her, mor. Jeg kan ikke finde ud af at bruge den der, mor. Nej, den er her i. Sådan der. Pakkelist, der står den. Jeg skal på julemærkehjem, fordi at jeg bliver sådan mobbet ret meget. Og det er sket siden 1. klasse. Tøj, bukser, sweatshirt, varm trøje, badekåbe. Det har du. Så når jeg bliver mobbet, så kan jeg blive lidt trist. Og så går jeg rundt for mig selv med det i maven, uden at snakke med nogen, ja. Tiden den er ved at nærme sig. Min største drøm, det er nok, at jeg får venner. Så en masse venner, det kunne være fedt. Nej, hvad fanden i Helgoland også? Jeg har ikke nogen venner sådan. Så. Men det kan måske ændre sig. Forhåbentlig. Jeg kan simpelthen ikke undvære mine forældre. Hvad? Prøv lige at lyde, som om du også mener det. Mor, ved du hvad? Jeg kommer til at savne dig. Ja, det var. Ej, jeg tror, der kommer en rigtig glad dreng ud. Der kommer en rigtig, rigtig glad dreng ud. Vi ses på fredag. Bare han henter dig, ikke også? Ja. Ja. Vi var vinke, eller hvad du med? Vi skal have en runde, og vi fortæller bare det, vi har lyst til at fortælle. Ikke mere. Ingen der bliver presset til noget. Da vores forældre tog fra, så ville Claus have os til at sidde i en rundkreds inde i en lille stue. Jeg starter med at fortælle jer Claus. Jeg er 61 år, arbejder med 20 år. Så kunne jeg godt tænke mig, hvad du hedder. Og der skulle vi faktisk fortælle hinanden, for vi er herovre på julemærkehjem. Hvor kommer du fra, Theodor? Jeg kommer fra Lund i Horsens. Sådan en lille by. Ja. Og hvor gammel er du? 13 år. Jeg kunne i hvert fald se mig selv i andre, når de sagde, jeg har ensom, og det gav mig lidt ro i maven. Og jeg har lavet selvværd. Og så vil jeg også gerne have noget mere fokus i timerne. Det var lidt sørgeligt. Det var sådan lidt dårligt at høre, altså, hvad de sådan har været ude for, de andre. Så er det jo Rikke. Mm-hmm. Jeg kommer fra Løgumkloster Østerhøjst. Og hvorfor er du hernede? Fordi jeg vil være bedre til at sige ja til at være med til ting, og jeg vil have mere venner. Det gav mig faktisk lidt ro på, at jeg ikke var alene. Så er du Christian, ven? Jo. Ja. Jeg kommer fra Agerbæk. Det var lidt grænseoverskridende. Jeg har det ikke så godt, når jeg skal fortælle ting over for mange folk. Men du gør det? Ja, jeg gjorde det, og jeg gør det stadig. Fordi at jeg bliver mobbet
Så bliver man hørt, når man siger tingene højt. Og så man bliver også set, når det er. Så du er nede for at blive lidt stærkere indeni, og lære sig, få venner og lære sig fra og sådan noget. Og det er jo det, vi kan. Vi kan jo arbejde med jer, og prøve at hjælpe jer med at blive stærkere. Julemærkehjem har eksisteret i over 100 år, og vores julemærkehjem, Julemærkehjem Fjordmark, startede i 1938. Julemærkehjem Fjordmark blev åbnet med henblik på at hjælpe sønderjyske børn, fattige børn, underernærede børn med at komme i trivsel. Julemærkehjem har altid afspejlet den tid, vi har været i, og de udfordringer, børn har haft. I dag ser vi rigtig mange børn, som har udfordringer i forhold til deres selvværd. Vi har rigtig mange børn, som er ensomme, børn, der bliver mobbet. Og vi har også rigtig mange børn med skoleværing, børn, som ikke kommer i skole. Jeg har alt muligt ting. For eksempel krystaller og Harry Potter ting. Jeg er virkelig ikke gået så meget i skole, fordi højst sandsynligt pjekker jeg meget, når jeg ikke kan komme i skole, fordi jeg har det hårdt. Og jeg er meget ensom derovre. Men den her har jeg fået af min storesøster. Jeg føler mig anderledes, ja. Men jeg er bare ikke ligeglad om, hvad andre synes om mig. Jeg vil bare have, at alle synes, jeg er bare sød, ja. Jeg har butterbeer fra London. Og så er jeg min favoritpersons tryllestav. Det er Luna Lovegood. Jeg ser mig selv i hende, fordi hun er ikke ligesom de andre. Hun er mere sær og alt det. I min gamle skole har jeg blevet drillet. For eksempel blevet slået hinanden og gang med spark hinanden i maverne og alt det. Er du blevet det? Ja. En gang kun. Målet at komme på julemærkehjem er at være mere stærk i det og ikke være så meget ensom. Er du ved at have lidt sommerfugl i maven, når du snart skal afsted? Lidt nervøs? Ja. Så vil jeg tro på mig selv mere og være mere til at sige ja, og så skal jeg begynde det sjove eventyr. Tusind tak for din familie. På Disney Channel. Nej, jeg vil hellere bruge den her så, fordi jeg skal bruge den der. Vi har 3 teams, hvor der er 10 børn i hver teams. Børnene bliver skiftet ud, de 10 børn ad gangen. Det vil sige, at vi har altid nogen, som lige er kommet, nogen, som er cirka halvvejs, og nogen, som snart skal hjem. Og de er så delt op i farver, så de har rødt, blåt og grønt team. Børnene får meget ud af teamsophold. For det første får de en ny chance. Det der med, at der ikke er nogen, der kender starter, kan være en god hjælp til at få startet op på noget nyt. Adios, amigo. Undskyld. Samtidig så er vi i nogle rammer, som er meget strukturerede. Det er rigtig godt for børn, både når de har udfordringer med diagnoser og ting og sager, men også bare for alle børn. Det med at vide, hvornår vi spiser, hvad man skal gøre, giver overskud til, at man kan bruge kræfterne på de udfordringer, man ellers har. 1, 2, 3, 4, 5. Tør jeg? I dag har det gået meget godt. Det er meget fantastisk at endelig være herovre. Jeg har fået venner. Det er meget sjovt og spændende at huske deres navne og her. Hvor fandt du den? Ja, det er lampeånd. Lampeånd. Det er ret dejligt at møde de andre. Jeg har du med til nærmest. Jeg er på sådan en 4-mandsværelse med 3 andre drenge, og vi går derude og hygger. Måske lidt for meget. Jeg har vundet. Jeg har vundet! Ja, det er en lille slytte. Det er sådan en slytte. Ja, jeg vil sige det. Jeg er mega glad. Altså, jeg har fået sådan 3 nye venner bare i starten, da jeg kom herned. Så jeg er virkelig glad.
Jeg er virkelig ikke god til at sidde stille. Det, der kører, det er faktisk hænder og fødder. Jeg har fundet ud af, at jeg er god nok, som jeg er, og hvis folk rent faktisk gerne vil mig. Det skal jeg nok.